Jamen velkommen tilbage til endnu en fed video på Funduk-kanalen. I dag, der sidder jeg faktisk i min rigtige lejlighed, fordi sidste gang så opdagede I, at det faktisk var en nedgradering af den lejlighed, jeg faktisk har. Som I kan se, så er der en flot udsigt af Aalborg her i baggrunden. Det er faktisk her, hvor jeg bor. Jeg er nemlig utrolig rig. Vi snakker sådan virkelig, virkelig, virkelig rig. Sådan har masser af penge. Har totalt mange penge. Jeg har slet ikke nogen problemer med at spise for mad hver aften. Men i hvert fald, den her gang, jamen der sidder jeg faktisk på mit rigtige kontor, i min rigtige lejlighed. Der er overhovedet ikke noget green screen. Der er overhovedet ikke noget green screen involveret den her gang. Og nu tænker du sikkert, okay, Funduk. Hvorfor er det så, at du sidder det her utroligt dyre sted? Men det er simpelthen fordi i dag, der skal vi ind og photoshoppe mig. I dag, der skal vi simpelthen ind og photoshop alle mine billeder. Okay, nogle af mine billeder. Et par af mine billeder til, at jeg simpelthen ligner den rigeste mand på jorden. Okay, fordi at, som I ved, så kan man snyde med Photoshop. Så hvis du sidder på en græslåmaskine, ikke også? Photoshopper vi lige, så du sidder på en space rocket. Så prøv at se her. Nu sidder vi simpelthen på min Instagram, ikke også? Så er der også lige en plug, ikke? Gå lige ind og følg. Det kan være super, super dejligt og fedt at få nogle likes derinde. Men prøv lige at se den. Det er ikke lige fordi, at det er den flotteste og bedste Instagram, du nogensinde har set. Hvor er alle de rige ting? Hvor er alle de rige ting? Hvor? Jeg skal flexe jo. Jeg skal jo flexe. Så jeg tænker simpelthen, at vi starter med det her billede. Vi starter med det her billede, hvor jeg sidder. Jeg sidder på en motorcykel. Det er ikke ligefrem den dyreste motorcykel. Det er en flot, det er en fed motorcykel, men det er ikke den dyreste motorcykel, der findes. Så ved du hvad? Jeg skal simpelthen sidde på den sygeste motorcykel, der findes. En hest. Så først så masker vi lige det, vi kan ud her af mig. Det ser sjovt ud. Wiii! Og så kom der lige en Funduk forbi. Okay, så indtil videre, ikke også? Så er vi kommet op på hesten. Op på hesten igen, min ven. Prøv lige at se, det ser meget federe ud allerede, ikke også? Jeg er glad. Jeg sidder på en hest. Jeg kan ikke engang tåle heste. Der kommer eksplosioner ind fra siden. Red, min ven. Red. Se, der blev mit Instagram-billede lidt bedre. Prøv lige at se. Altså, vi rider på en hest væk fra en tank, som kommer ud af en eksplosion. Det er det fedeste billede, jeg nogensinde har set. Meget bedre end det originale. Så her der har vi det originale billede, og her der har vi simpelthen det nye billede. I må meget gerne skrive i kommentarfeltet, hvad I synes om hestebilledet. Super, så det var simpelthen det første billede, så nu skal vi også lige prøve at se. Vi skal gøre det igen. Vi skal simpelthen gøre det igen, og jeg tænker, at det er det her billede. Det her billede, der er tre billeder, og jeg synes kun, at det er det første, vi kan bruge. For prøv lige at se det her billede, ikke også? Der er potentiale. For det første, jeg sidder på en plastikgrim stol. Den kan vi måske lige fjerne og gøre til noget bedre. Og så prøv at se, så er der masser af potentiale for at gøre noget her i havet. Så jeg tænker, det her billede, ikke? Der er det måske ikke lige det store, vi skal gøre, men det er de små ting. Det er detaljerne, der får det her billede til at poppe. Så vi åbner lige det her billede her, og så... Ej, prøv lige at se som det første, ikke? Og så fik vi jo lige den der videre knap med. Den gider vi jo ikke at have, vel? Så væk med den. Sådan. Done. Og så skal vi lige se, om kan vi gøre noget ved det her? Bum! Kan vi også lige gøre noget ved den næste side? Sådan, så har vi simpelthen et stort, langt billede. Det virker utrolig godt. Det du tænker lige nu, ikke også? Det er, hvordan i alverden kan vi lave det her fede billede mere fedt? Og det er simpelthen ved at droppe nogle hejer herind, tænker jeg. Sådan der, ikke? Så er det nogenlunde næsten samme farve. Og bum, så var der simpelthen en hej, der kom ud af vandet. Okay, så har vi den her hej. Jeg tænker, at den her hej, den skal være tæt på at komme op på bredden her. Og jeg sidder bare der helt chill. Jeg elsker det. Prøv at høre. Der er alle... Prøv at lade sig af. Jeg sidder bare iskølig, og der kommer bare højer? Og der kommer bare hejer fra højre og venstre. Sådan der. Så kommer der simpelthen endnu en hej op af vandet der. Og der er en hej der. Sådan der. Så synes jeg simpelthen, at den blev færdig med vores forskellige... Hej, og jeg har også lige puttet en hej her i baggrunden. Der er et sort hul, og jeg synes faktisk, det bliver meget cool. Sidder der iskølig, der er bare hejer ud over det hele. Jeg kan simpelthen lide det. Det bliver simpelthen det andet billede, som vi har lavet. Og det er jo, altså, det viser jo bare, hvilken rigdom, hvilken coolness. Altså, der er bare kun sidde iskøligt lige der på en plastikstol ved siden af
3 sultne hajer. Jeg kan lide det. Jeg kan simpelthen lide det. Så har vi så det her billede. Og det her billede, det synes jeg var meget sjovt, fordi det var da jeg var på stranden her i Danmark. Og så var der en, der skrev, kan kun se nogle flyvende badebukser. Og det er selvfølgelig, han hentyder til, at jeg er ultra hvid. Og det er også fair nok. Men ved du hvad, jeg synes næsten, at vi skal gøre det endnu bedre. Så det vi lige skal gøre med den her, ikke også? Det er simpelthen, at vi skal jo stort set bare viske mig ud. Det kunne være meget sjovt bare at lade skyggen være egentlig. Det kunne være meget sjovt, men resten skal væk. Og sådan man gør det, jamen der kan vi jo bruge et tool fra Photoshop, som faktisk er helt vildt. Jeg tror, hvis vi gør sådan her, og så siger jeg udfyld, og så afhængig af indhold, så... Nej, det virkede bare overhovedet ikke. Så er mine ben simpelthen væk. No! Mine ben! Mine ben er væk! Ej, så er det dumt ud, mand. Hvor ser det dumt ud. Okay, så skal vi have resten af kroppen væk. Det bliver nok meget nemt, for det blender rimelig godt med sandet. Pis. Ej, hvor er det langt ude, mand. Så er der bare sådan nogle flyvende badebukser. Der vil nok se de der badebukser der. Ej, hvor er det dumt. Man kan bare se skikken. Og de flyvende badebukser. Ej, hvor er det dumt. Så her, der har vi simpelthen det endelige resultat. Det er mig på stranden, der står på hænder. Og det, som man faktisk ser, det er flyvende par badebukser. Og er man skyggen hjertet. Duk, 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 duk. Hvor er det åndssvagt. Ej, hvor er det åndssvagt. Og skyggen er der stadigvæk, jeg kan lide det. Altså, min krop, den er bare væk. Og det er simpelthen alt på den her gang. Guys, hvis I kunne lide den her Photoshop-video, jamen så husk at smide en masse likes, så kan det være, at jeg gør det igen. Hvis I godt kunne lide det, I må meget gerne rate, hvad for et billede, der blev bedst. Var det den med hesten? Var det med hejerne? Eller var det der, hvor at jeg blendede ind med sandet? I må meget gerne rate den fra 1 til 10 nede i kommentarfeltet. Det vil jeg sætte stor pris på. Så husk at subscribe, hvis du ikke allerede følger kanalen. Og så lad jeg gerne gøre en og sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej. We'll be right back.